Ja, Mandel. Oi, Strambeiner. Na, so lang. J. Ja. Og sliten fyr efter camp. Ah, nice as man. Oh, Thomas. Ah. Jobbe, jobbe. Er greit, er det da. Takk. Kom så, kom så, go, go, go. Trykke. Å ja, takk. Juhu! Jobbe, jobbe, jobbe! Nice, man. Sehr. Jobbe. Slap. Gruppiert ingangs also. Thank you. Olé. Thank you.
Rit der rapper jo. Chambler Thomas. Hvor shit, bud. Og så... Næsten, ja. Flex. Flex lige, Thomas. lidt bedre fra jer. Snikkersen. Ej, ej, ej. Jobbe, jobbe, jobbe! No! Oi! Broden! Snip, snap, snivorsen. Meget smart. Der er mye rotation på den fyr. Ja! Ja, men så tager du tak i skrøen, og... Hold nu de rigtig ellers. Ja. Ja, det var lidt bedre faktisk. Oi.
Ja. Ja, bud. Ja, riktig. Men det disse armene. Altså, damerne hejer på dig, og så kan du bare ikke præstere. Fy faen. Altså, typisk. Og løft dig! Jamen, du gider jo ikke at stå den. Nej. Hvad så? Du klarer en til.